Hvad skal der til for at tabe sig de overflødige kilo? Endnu en sultekur. Stenhård aerobik. Kedelige kalorietabeller. Eller knastørt pulver. Du kan nøjes med Sou Tsian, den kinesiske slanke-te. Drik Sou Tsian hver dag, så kan du spise helt normalt og alligevel tabe dig. Sou Tsian. Slank. Uden at røre en finger.